Hej og velkommen og alt det der. Jeg har tænkt mig at lave sådan en slags form for julekalender. Ja. Ikke? Jo. Fordi at det kunne jeg godt tænke mig. Ja. Og så nu er det jo så 1. december i dag, og så kunne jeg lige så godt... Carsten, hold lige kæft, mens jeg snakker, ikke også? Jeg siger jo til dig, at det er jo det 1. december i dag, ikke? Jamen hold nu kæft! Jeg siger, at det er 1. december, og så derfor så er det jo, at så kan vi begynde i dag med at lave den julekalender også, Carsten. Prøv nu at høre, hvad jeg siger nogle gange, i stedet for bare at snakke. Ja, men det er den 8. december i dag. Hvad er det? Det er den 8. Det er jo godt lige at fortælle mig, inden vi nu begynder på det her, synes jeg. Ja, men du er bare kommet med ideen i det. Hold nu kæft. Nå, men hvad fanden, så begynder vi bare i dag, altså. Jeg er da ligeglad, ikke også? Ja, okay. Så nu er det så jul, ikke også? Så skal vi for eksempel lige tage hue på, nissehue. Men det, jeg skal ikke have min kappe af. Forresten, det har jeg lige glemt at fortælle jer, ikke også? Jeg har jo fået sådan noget hverdagstøj her, nu når jeg begynder at være på højskolen som mig. Så jeg har fået sådan noget tøj her. Det er bare det, jeg går i normalt, ikke også? Sådan, eller, det går selvfølgelig mest normalt i det der trokketøj. Det med trokketøj. Men når det så er, at jeg sådan lige skal være lidt fin, sådan i byen og sådan være sådan flot, så tager jeg sådan noget her på. Det er sådan meget flot, synes jeg, når jeg sådan skal være flot. Hvad ligger der nede der? Det ligger noget til Connie. Hvad? Har du set det, Carsten? Ja, men... Det skal vi lige ud og rode lidt i Connie. Lige ud og trække lidt og... Ja, kunne vi godt lige se, hvordan hun har sådan noget her. Er det dit? Hvad? Er det dit? Nej, men jeg låner det bare, ikke også? Jeg tror godt, du må det. Michael Buschmann med også, måske. Hvad her det? Og så er jeg kommet til at tænke på noget, jeg godt kunne tænke mig, at vi fik filmet. Jeg skal have en julegave. Jeg vil gerne give mig en julegave selv i år. Hvad selv? Ja, jeg er kommet i tanke om, at jeg mangler sådan en rigtig god turbolager. Hvad her til... En turbolager? Jeg mangler sådan en turbolager til Connie og til de store traktorer. Det er egentlig mest til dem, fordi Connie hun har en masse turbo i sig i forvejen, og hun kan komme helt op på skildpadde. Vi har skildpadde-funktion, det er meget smart. Jamen, er det ikke den langsomme skildpadde? Nej, det jeg siger, at hun skal have haren. Hun har haren, det er lige meget. Men jeg skal have sådan en turbolager til John Deere'en derhjemme, den store, der vi bruger til at pulle med. Ja. Til traktorpulling, du ved. Ja. Så kunne jeg godt lige tænke på sådan en. Så tænkte jeg ville gerne give mig selv sådan en i år. For jeg synes, jeg fortjener sgu en julegave. Ja. Jeg fortjener sgu at give mig selv en god julegave i år. Eksempelvis, ikke også? Ja, du kunne også ønske dig en. Nej, jeg giver mig den selv, ikke også? Det er meget smart. Ja. Så jeg synes, vi skal gå ud og prøve at finde sådan en turbolager der. Okay, men hvor finder man sådan en hen? Den kan man finde alle mulige steder. Altså man kan lede under sofaen for eksempel. Nej, der tror jeg ikke, der ligger en. Det kunne sagtens. I hvert fald hjemme ved fader, der kunne den godt ske at ligge. Eksempelvis. Nå, ja, Men jeg synes faktisk, vi skal se at komme i gang med. For eksempel, så er det jo jul og alt muligt nu. Med det her pis. Så jeg synes, det bare skal til at komme i gang med at lave den der julekalender. Okay. Så er det så